Der er ikke nogen dele, der kan gå i stykker, hvis den saves på gulvet eller noget. Når man har monteret vores maskine, så vil man efter 20 sekunder efter man har monteret den, så vil man kunne mærke forskel på vandet. Man vil kunne smage forskel på vandet. Jeg bruger meget mindre sæbe, når jeg vasker. Jeg bruger meget mindre opvaskemiddel i min opvaskemaskine. Nu tager jeg bare en svamp og kører henover, og så forsvinder kalken. Vi havde i en bygning, hvor der nede i en kælder var flere vandhaner, der ikke kunne åbnes. Efter vores anlæg kom op 2 måneder, så kunne man pludselig dreje de her vandhaner. De var løsnet, fordi at vi påvirker kalken i vandet. Amtech Aqua Miljø er et produkt, som ved hjælp af lyd går ind og behandler vandet. Vi går ind og behandler vandet, så vandets egen molekyle begynder at svinge, og derved bliver det neutral. Det gør, at selve kalkkrystallen ikke kan binde sig mere til hinanden, og derved ikke sætter sig i henholdsvis vores rør og vores vaskemaskiner og sidder på væggene og sådan nogle ting. Så det er faktisk et produkt, der går ind og lige præcis løsner vores kalkproblem. Men kalken er her stadigvæk, den fjerner vi ikke. Amtech 100, som vi bruger til den private forbruger, som har et hus, så er det en lille maskine, som man køber, får sendt med posten, og som man selv monterer derhjemme. Meget let, uden på røret. Så tager man bagbeklædningen af, helt stille og roligt. Sætter den ind her på. Sætter bagbeklædningen på. Det, der ligesom er lidt vigtigt i det, det er, at vi har pilen væk fra vores vandmåler. Okay. Ind i systemet. Ja. Sætter den i og tænder. Okay. 20 sekunder, blødt vand. Jeg kan huske, den dag, den blev installeret, forskellen, det var synligt. Altså, jeg troede jo ikke, vand kunne... Altså, at en vand herover og vand herover kunne være så forskelligt, men det kunne det. Og altså, den dag i dag, jeg har sådan en elkedel, der kan jeg huske, altså, hukommelsen svigter jo en, men altså, jeg kan huske før, der skulle jeg tit gøre den ren. I dag, så tager jeg bare lige noget og vasker ned i, og så er det overstået. Så jeg kan helt klart se forskel. Brugskabine. Altså, alle de der dagligdags ting, som man gik og slogs med før, med kalk fjerner det ene, kalk fjerner det andet, det gør jeg ikke. Der var meget tydelig forskel. Altså, vi prøvede at sætte den op, og så uden at slutte den til, og så tage noget vand inden, og så sluttede vi den til i strøm, og så tog vi noget vand efter, og der var meget, meget, meget tydelig forskel. Og se på bare vandet, der kom ud af hanen, og også meget tydelig smagsforskel. Så det mærkedes anderledes, men i min dagligdag kan jeg meget tydeligt mærke forskel. Jeg bruger slet ingen afkalkningsmidler. Altså, jeg bruger en lille smule eddike en gang imellem, men alle de stærke ting, de er ude af mit hus. Den ser anderledes ud, end den her. Ja, den er nye, som vi har udviklet. Før det, der var der jo kalk over det hele. Altså, jeg skulle hele tiden ligge og skrubbe og skure, og det skal jeg ikke mere. Nu tager jeg bare en svamp og kører henover, så forsvinder kalk. Amtech Aqua Miljø blev startet af Knud Sintel for cirka 16 år siden, som har sin hustru siddende som kontordame. Og i dag har vi så fået svigersønnen med herinde. Og vi er os 4. Ånden i firmaet er over al forventning. Det er et dejligt sted at være, og det er sådan, som man vågner op hver morgen og tænker, ja, nu skal jeg på arbejde. Og det er rart at have sådan et job, hvor at det ikke er den her sure, at skal vi nu til det igen. Alle de kender magneter og har en fordom omkring magneter ikke altid virker. Men lige snart de hører, det er lyd, vi bruger, og lige snart vi får lov til at demonstrere og forklare dem, hvad er det egentlig, vi gør, jamen så har de en helt anden oplevelse af vores produkt. Så det er den fordom, vi møder hver eneste gang, vi lige snakker med kunderne til at starte med, det er, nej, ikke en magnet igen. Så derfor, nej, det er lyd, ikke magnet. Altså min familie, som kom på besøg efter, ikke? Altså, så de kunne også mærke det. Altså vandet var blødere og sådan de der ting. Og jeg har ikke fortalt dem, de sagde bare, hvad er der sket noget? Det gør meget stor forskel i min hverdag. Meget mindre sæbe, når jeg vasker. Jeg bruger meget mindre opvaskemiddel i min opvaskemaskine. Og så er jeg fri for at afkalke brusenisje og toiletkummer og hvad der ellers. Altså mine kedler, det kan godt sætte sig lidt kalk, det falder af som pulver eller som sådan nogle flager. Altså jeg bruger aldrig nogensinde afkalkningsmidler. Ejerforeninger, andelsboligforeninger, i det hele taget boligforeninger, har en fantastisk stor gevinst ved det her. Det øjeblik, de får det installeret, så sparer de mellem 10% og 40% på deres energi. Anlægget har tjent sig selv hjem inden for 2 år, når man investerer sådan et anlæg. Det er der slet ingen tvivl om.
en andelsboligforening eller ejerforening eller noget, der får det installeret, der vil den enkelte familie spare minimum 1.000 kroner om året. Så der er mange penge at hente i det her. Vi sidder på bryggerierne i Fredericia, som på et tidspunkt kontaktede os og spurgte, om vi ville være med til at lave et forsøg hos dem. Når det er, man kører op på de høje grader, så sætter kalken sig. Det har de problemer med, så de havde lavet en løsning, hvor det var, at de tog kalken ud af vandet, lavede deres øl og tilsatte kalken. Det brugte de sådan rundt regnet 1 million til 1,5 million på, og så lavede vi forsøget, og i dag sidder vi med 8 store maskiner på fællesbryggerierne i Fredericia, hvor de kører direkte igennem, uden at tage kalken ud af vandet. Det vil sige, at de sparer de der 1 til 1,5 millioner kroner om året. Det er indiskutabelt noget af det bedste, jeg nogensinde har investeret i. Altså, jeg er meget, meget begejstret for den. Og Knud han siger, at den aldrig går i stykker. Det må vi så se. Det ved jeg jo ikke.